Velkommen til Tæt på Randers. I dag der skal vi besøge Fysio Danmark. Hvad skal vi? Altså jeg tænker sådan noget fysio, det er mit bud. Det prøver man. Ja, lad os prøve det. Let's go. Alright. Rigtig stort. Vi har god plads i to forskellige niveauer her. Jeg tænkte, vi kunne tage en tur hen over klinikken her og se, hvordan det ser ud i vores behandlingsrum. Nu er det meget tomt her lige nu. Ikke fordi alle er blevet raske. Det er jo typisk sådan hel og halv, vi har skiftet. Det er jo venteværelsen her. Kan man tænke på kaffe. Vi har jo en zoneterapeut også. Hun er superdyktig og ser rigtig mange babyer blandt andet og gravide kvinder og så videre, som skal lindres. Så har vi længe hen ad vejen, har vi en psykolog, og vi har også en dietist. Så vi trækker lidt på hende af. Her er en computer. Jeg skal beskrive et journal og tage lidt ind til problematikken. Så er det jo ofte det ender med en tur på Riksen. Det er ofte der det er gået galt, man opsøger en behandler. Lidt længe hen i forløbet, hvor man måske har fået styr på smerten, eller fået styr på den problematik, man kommer med, så vil man jo gerne blive ved med og have det godt. Jeg har selv lige haft faktisk med ryggen også, og ikke for at lave skjul og klage, men det var faktisk også hernede. Og der fik jeg også nogle øvelser med, som jeg tager ind over min træning. Ja. Og det har virket. Det har virket rigtig meget. Det er også overkommeligt. Hvis du har et fuldtidsarbejde og har nogle ting derhjemme og noget familie osv., så er det måske ikke realistisk, at du kommer til at lave et fuldt træningsprogram. Men har du 10 minutter, så skal du bruge dem på den her øvelse. Kan du bare lave de her to ting en gang om det? Forsøger vi også at være realistiske i forhold til de muligheder og de ressourcer, man har. Det behandlingsudstyr, vi kan trække ind i behandlingen, alt afhængig af, hvad man kommer af med skader. Ikke? Lidt ultralyd og lidt chokbølge her. Og... Hvad er chokbølger? Jamen... Skal jeg ikke prøve at vise dig, hvad det er? Jo. Det er godt. Det er bare smart. Så kører vi lige herind. Jeg er klar. Vi har haft den her siden 2007, og har hjulpet rigtig mange af med deres smerter. Så det var den aller bedste, synes jeg, det er, hvis man har problemer med sine sener. Det kunne være en overbelastning i akillesenen, eller en tennisalbu, eller et løberknæ. Vil du ikke prøve at mærke det bare en krop? Ja. Jeg har sådan tendens til at falde ind af, særligt på min venstre fod. Okay, så er det perfekt. Det er også mit støtte på jo. Jeg prøver lige bare at trykke lidt på den, er det okay? Ja. Måske lidt for tykket den scene her. Det kan godt mærkes. Ja. Er det Har du tykke scener? Jeg har tykke scener. Jeg finder et niveau, du kommer med til. Det lyder lidt farligere, end det er den egentlig. Det lyder spændende. Okay? Ja. Jamen, du kører bare. Ja, det kan godt mærkes. Ja. Sådan oven på foden, faktisk. Okay. Du stråler lidt nedad. Ja. Jeg tror i øjnene, kan det være... Nej, det er det ikke. Jeg mener, du klarer det. Er du klar nu? Ja. Det var ikke sådan. Ja, den bruger vi rigtig meget. Det er en sådan gigalaser. Og det er selvfølgelig lidt forskel på den. Den har vi noget typisk brug med, ligesom med sådan længevarende problematik. Og en laser, den kan egentlig bruges på alt. Er rigtig god på sådan akutte skader. Nu har vi jo meget sport, fysioterapi herinde. Både Randers FC og håndballen og basket. Det er ligesom lidt utrolig populært, kan man afkorte skadesperioden. Vi ser, der står tal på alle de her... Har vi 19 behandlingsrum? Vi er 25. Altså 25 fysioterapeuter, ikke? Og så har vi jo de andre faggruppene også. Men vi har jo rigtig mange aktiviteter ude af huset også. Hjemmebehandling, som det hedder. Altså vi kører hjem i private hjem og god behandling. Vi har jo en lille filial i Spentrup også. Og en gale. Og så har vi jo en del bassintræning også i Water Wellness. Så er vi ude på nogle virksomheder også. Er det så fordi, de booker en fast tid, eller er det fordi, de har noget med medarbejderne, de har en ordning? Eller? Man kan gøre det på mange forskellige måder. Ja, det kommer en fys derude en gang om ugen, eller en gang om morgenen, eller hvad behovet er. Wellness, det skal være massage, det skal være personalegode, gymnastik på kontoret, eller den lidt mere aktive del. Jeg kan arbejde lidt mere strategisk også med sundhed på arbejdspladsen. Ej, det var smart. Og stærkt for de virksomheder, der gør det. Ikke noget hen til min. Ja, forkæles lidt wellness, eller man skal træne meget, har jo med muskler og egentlig bare ønske en god sportsmassage. Altså, man kan faktisk bare få helt almindelig velvære. Det kan man. Ja, hvis det bare skal være bare rart. Ja. Så er vi i træningscenteret. Jeg vil ikke til alle egentlig, fordi vi har en del patienter, som er i behandling herinde. Og så er det jo nogen, som siger, at når de er færdige med behandlingen og ikke
egentlig har det godt, men som egentlig bare gerne vil vedligeholdes. Så lidt tryghed på trænerne, så man kan stadigvæk spare lidt med det fysisk, fra at komme ind med dårlig ryg første gang. Det er også nogle, som kommer ud fra og siger, at jeg gerne træner lidt, fordi her kan man komme som det. Man behøver ikke nødvendigvis komme i det rigtige tøj, eller sætte hår ind, man kan træne. Det kan være et sted, som er rart at komme. Det er jo lufttryk, de kører på det her. Lufttryk? Skal du ikke lide på den, Patrick? Jo, det skal jeg da. Vi går hele vejen, så kan man også få et armbånd faktisk, hvor ens træningsprogram ligger på. Og du er bare ind på maskinen, når du kommer til, så stiller den sig ind på den thumbs up, når du er færdig med maskinen. Jeg bliver bare nysgerrig nu. Ej, hvor sjovt. Vi har også nogle med vand modstand. De er lige herovre. Nej, det er jo kart. Så det tempo er jo perfekt. Ja. Ej, så Victor, har du plads til at nye belter på hånden? Ja, endelig. Så I bare tager på hånden, ikke det? Giv bare gas, ikke? Jo, jo. Ja. Du kan godt tage de to kilos. Stræk dig rigtig fint. Stop den anden arm. Hold det stræk. Sådan der. Spænd maven, så I ikke står alt for meget alene her. 5 sekunder igen. Jeg siger bare, at de andre har lidt mere tempo på, end jeg to. Nå, nå, nå. Jeg synes, I gør det rigtig godt. En arm holder I fast her. Og tak her bag. Ja. Godt arbejde, er de to? Ikke så fint. De var gode til at følge med og falde hurtigt ind i det. Og kunne også holde, uden at det begyndte at sitre alt for meget. Så der var noget at bygge på i hvert fald. Men okay, godt for mig. Det var højt op, det der. Vi har prøvet forskelligt. Vi har prøvet shotgun. Ja, shotgun. Du har prøvet. Ja. Jeg var med. Og vi har prøvet håndtræning. Det er jo to, der kan meget. Det er det. Vi har mange muligheder hernede, så vi skulle meget gerne kunne hjælpe de fleste, som har en skade eller en bøllum med et eller andet skavanker i kroppen. Ja, eller helt almindelig velvære. Det har I også. Det har vi også. Så har du noget, så tager jeg gå ind på hjemmesiden, brug tid, kommer ned. Det her var tæt på Randers, Fysio Danmark. Har vi en med, ikke? Ja.